Nej, du skal ikke bruge gasbrænder. Det er ikke varmekrøm. Det her, det er koldkrøm. Du skal bare trække i spiralen. Det var da meget let. Skal vi ikke gøre det lidt sværere? Flot arbejde. Vi skruer lige op for sværhedsgraden. Kan du jonglere? Meget imponerende. Skal vi tage en udfordring mere? Fantastisk. Skal vi prøve med faldskærmsudspring for rundetårn?